Goddag og velkommen til Keypoint Photography Academy. I den her video, der vil jeg lige vise dig rundt på skolen. Kom med indenfor. Herinde i vores lokaler, der har vi, kan vi dele vores store, kæmpe studie herop til 7 forskellige studier, som vi har gjort i dag, hvor fotograferne arbejder med modelfotografering, som du måske kan se her i baggrunden. Der er forskellige studier, der arbejdes og knokles, og efter hvilken type lektion det er, de skal igennem, så er der forskellige typer opgaver, som eleverne løses. Så hvis vi kan prøve at kigge igennem her. Jeg går bare lige forbi dejlinjen, sådan. Så kan man se, at der er mange studier, og nogle står og kigger på billeder af nogle af de optagelser, der er lavet. Og sådan vil det være lidt forskelligt fra gang til gang, men vi har modeller eller lektioner her. Så herinde, der har vi undervisningslokalet, hvor undervisningen normalvis foregår, hvor der fotograferne også sidder med deres computer eller laver opgaver eller hvad det måtte være. Og går vi herud, jamen så har vi køkkenet herude. Det er ikke så stort, men der er nogenlunde det, der skal være med køleskab, ovn osv., hvis man skal have til frokost og den slags ting. Og herude, der har vi toilet. Det er ikke så spændende. Ganske almindeligt. Og herinde, der er så omklædningen til modeller, hvor der er i øjeblikket knoklesløs med Julia her er i gang med make-up og så videre ud til fotograferne. Og så, når vi går ud her igen, jamen så er vi igen ude i studiet, og det er sådan set de faciliteter.